Hej og velkommen til præsentationen af det danske sprog. Jeg hedder Emil Edelskov, og jeg er født i 93, det vil sige, at jeg er 19 år gammel. Lige nu der bor jeg i Oskarshamn og spiller ishockey. Jeg er kaptajn for Linje 20-holdet her. Jeg blev færdig med min studentereksamen sidste år, hvor jeg gik på HHX. Og lige nu der studerer jeg på University College i Nordjylland. Mine fremtidige planer, det er nok at tage hjem næste år, tror jeg, og spille noget mere ishockey og studere noget mere. Ellers så skal mig og en fra det nuværende hold prøvetræne nogle steder i Småland, tror jeg vi havde tænkt os. Ja. Jeg kan godt lide at spille FIFA. Jeg elsker at spille FIFA, jeg elsker at spille NHL. Det får jeg min dag til at gå med, og så ser jeg for det meste også tv-serier, og selvfølgelig laver jeg også lektier. Lige nu der er jeg i gang med at se Entourage. Skidegod serie. Kan jeg klart anbefale. Ja. Og det var en kort præsentation. Håber det har været hyggeligt.